Projektet Havets Stemme arbejder med forbrugsvaner i forhold til bæredygtigt fiskeindkøb. Målgruppen for designet er børnefamilier med fokus på børnene og fælles oplevelser. For eksempel familien Hansen her. Det her er Aarhus Food Festival. Her kan der smages, røres og høres. Her handler det om at opleve lækkert, bæredygtigt og økologisk mad. Festivalen ligger på Tangkrogen og besøges ofte af børnefamilier. Konceptet er udarbejdet ud fra miljøorganisationen WWF's fiskeguide. Hvad for en fisk? Tanken er, at organisationen har en stand på festivalen, hvor familien kan opleve installationen Havets Stemme. Når børnene trykker på fisken, vibrerer den og afgiver en plaskelyd. Jo flere fisk der trykkes på, jo mere påvirkes den underliggende havlyd. Samtidig påvirkes den video, der vises på tunnelens vægge. Dette gør, at det samlede indtryk bliver mere dystert. Det gør en kæmpe forskel, hvilken fisk du vælger.